Vi har inviteret Duos Skolens 11. årgang til en projektdag, hvor 150 elever kommer til at være med til aktiviteter på skolen og på biblioteket og her på Agti. Vi vil gerne have mere kontakt til de unge og få dem til at lære mindretallets institutioner at kende og bevæge sig her mere naturligt. Vi har åbnet op for 4 værksteder, så de kommer til at lave fotoshooting og afprøve rugtafting. Så laver de nogle eksempler i trykkeriet med folier, og de lærer processen at kende i serigrafi. Mit første indtryk er, at de lige skal falde på plads. De griner rigtig meget, og jeg håber, at de får en sjov og god dag ud af det. Velkommen til Dåse Makrel og Dåseøler, hasryger, askeskyer, afholdsmænd og glædespiger.